Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vlogger jeg, og det skal bare være sådan en rigtig hyggelig sommervlog, fordi det bliver godt vejr i dag, vi skal hygge, vi skal på stranden. Vi skal på stranden. Skal vi da? Ikke også, Balu? Hvem skal Balu med? Balu skal med. Okay, det bliver dit ansvar. Mika hader at have Balu med på stranden nogle gange, fordi at Balu han er lidt nysgerrig, når han ser andre hunde. Men jeg skal nok tage ansvar. Vi skal på stranden med Mikas bror Josias og som er to veninder, Rebecca og Hanna. Det bliver super hyggeligt. Jeg glæder jer til at følge med på denne dag. Så skal vi til at lave noget frokost. Jeg har startet den her video lidt senere, end jeg ofte gør. Og det er simpelthen, fordi jeg har haft et møde her til formiddag. Så nu er klokken blevet lidt over 12, og vi er sultne. Skal have noget mad? Og jeg tror, det vi tænker at lave i dag, det er den her sag, sådan nogle tortillapandekager, mums. Nu hvor jeg tænker over det, fik jeg faktisk også tortillapandekager til aftensmad i går. Shh. Ikke sige det til min mor. Let's go! Så er der skisme der frokost. Det ser godt nok lækkert ud, hva'? Hvad siger du på det? Ja, og hvad siger du? Jeg siger, at det ser ikke dårligt ud. Og så sidder vi bare her i vores hyggelige nye hjørne og spiser frokost. I love it. It's so summer vibes. Jeg ved ikke, om man kan sige det. Det kan man nok taste ikke. Taste test. Taste test. Er det godt? Jeg har villet lave det her, og sidste år, men jeg glemte alt om det. Og det er nemlig at prøve min bryllupskjole på for første gang, siden jeg blev gift. Og i morgen, der er det faktisk præcis 3 år siden Mika og jeg vi blev gift, så vi har 3 års bryllupsdag i morgen. Det skal vi fejre, og det bliver mega hyggeligt. Men jeg tænkte også, at jeg i den her video kunne prøve min bryllupskjole på for første gang i 3 år. I'm so excited. Okay, jeg har ikke engang kigget på den i 3 år. Altså, den har ligget hjemme hos Mikas forældre. Nu har jeg endelig fået den hjem hertil, og vi skal åbne den. Okay, næsten ikke engang huske, hvordan den ser ud. Just kidding. Jeg har jo en masse billeder af den, men det er vildt, at jeg ikke engang har kigget på den. Hvad sker der for det? Den er sådan lidt ratchet, den her pose. Ej, hvor er den flot. Jeg vil giftes igen. Mika, kan du ikke fri til mig igen, så vi kan blive gift igen? Ej, jeg mener det. Nå, det er selvfølgelig underskørtet dernede. Altså ærligt, prøv at overveje den her. Så smuk. Ej, hvor er den flot. Okay, nu låser jeg altså lige døren, så han ikke kan komme herind. Han ved ikke, jeg er hernede nemlig. Okay, nu prøver jeg også lige at få underskørtet på, og så kjolen udenpå, og så vender jeg lige tilbage. Yay! Ej, det er helt specielt den på, jeg mener det faktisk. Jeg har også lige fået nogle lidt slør frem. Jeg tror basically, det faldt ud der. Ja, det gjorde det. Den der børste ting er gået i stykker nemlig. Så har jeg fundet bryllupsbuketten frem, som er tørret. Og også den lille krans, jeg havde på. Så det er jo næsten det fuldførte outfit. Og prøv at overveje, den sidder altså helt perfekt. Den er simpelthen så smuk. Nu skal vi bare have kaldt på Mika, og så skal vi overraske ham med, at jeg har brudekjolen på for første gang i 3 år. Mika? Prøv lige at komme! Hvad har du gang i? Jeg har brugt brudekjolen på for første gang i 3 år. Jamen, du ser godt ud. Er det ikke specielt at se mig i den? Hej, Emily. Prøv lige at komme herned. What the heck? Hvad laver du? Det kommer bare, hun kalder mig, så hun også kommer ind til det der. Det bringer gode minder tilbage. Vil du giftes med mig igen, hvis det skal være? På et knips. Hej, hvad lurer øje med kjolen? Hvad lurer væk? Du går ikke under 80 kjoler. Hvad er du med? Har du gang i? Wow. Lad os lige sige, at jeg blev ringe overrasket over at se det der. Det er godt nok en smuk sild, jeg har fået fat i mig. Hvor er dit bryllupsoutfit? Det har jeg ikke på lige nu, men skal vi tage en lille brudvals? Ja, lad os. Ej, det er altså, det er sådan helt mærkeligt at holde her igen og mærke det her. Jeg føler også, du holdt meget her på min
bryllup. Jamen det gjorde jeg også. Det er også der, hvor kjolen er. Også til vinsen. Ej, det er helt mærkeligt det her. Fordi jeg får sådan, jeg får de der vibes fra brylluppet. Også til festen, sådan, når man står og holder her. Fordi jeg tror, det er på grund af det her. Hvad hedder det nu? Ej, det er så mærkeligt. Var det ikke en sjov overraskelse? Jo, jeg kan godt lide den. Og vi har jo bryllupsdag i morgen. Det har vi nemlig. Tillykke med det. Tillykke med min skat. Jeg skal jeg have den her på hele dagen i morgen? Nej, det skal du ikke. Det bliver lidt pinligt. Jeg kommer lidt tilbage til brylluppet. Jeg får de der vibes. Vi tager lidt bryllupsbillede her. Mega flot outfit, Mikael, du har på til vores brødder. Jeg elsker det. Ej, jeg synes seriøst, den er flot, den her brudkjole. Altså ærligt. Det synes jeg også. Jeg ville måske have valgt en anden brudkjole, men så igen, jeg synes simpelthen, den er så smuk. Og hvad sker der for, at du passer den så godt? Altså jeg vil sige... For det er jo blevet mega fed siden. Åh! Oh! Nej, det er du bare slet ikke. Jeg tror faktisk, du er top der siden på dig. Ej, jeg kan mærke, at den strammer lige lidt her. Gør den det? Og mine lunger bare. Altså det er sådan, mine lunger er blevet større. Ej. Ej, jeg vil sige sådan, det her, det er sådan lidt stramt. Men det tror jeg også, det var på bundet. Jeg tænker lige, at jeg skal have nogle billeder i den. Og så skal vi på stranden. Nå ja. Hej Emily. Hej. Hej. Hej Malu. Er det fedt, Malu? Og hej Mika. Hej. Vi skal til Bellevue Strand, og det ligger i Charlottenlund, og det er seriøst en virkelig, virkelig god strand, så jeg glæder mig. Vi har taget spikeball med, vi skal mødes med Hanna og Rebecca, som sagt, og så kommer Josias også. Det bliver super hyggeligt. Hvad sker der? Jeg har jo sat mig i tykkermen. Hvad sker der? Mika? Det er ikke mig. Hvad er det? Det er altså ikke mig, der har gjort det. Så er vi taget på stranden. Er det rigtigt? Hej Emily, du ser da godt ud i min bikini. Og hej Hanna, du ser godt ud i min bikini. Jamen hej, tusind tak. Tak. Du har din egen bikini. Jeg ser godt ud i, ikke din bikini. Har virkelig flot på den her strand, hvad sker der lige? Ej, Malu. Malu, vel da. Jeg skal ud og bade. Malu, skal vi ud og bade? Ej. Nu skal vi ud og bade. Kom Malu. Ud og bade med Malu. Ej, Malu. Han svømmer i luften. Malu, du svømmer i luften. Han skal lige køles ned en gang imellem. Det skal han nemlig. Hold da op, så blev han glad. Hygger jer? Ja! Vi har spillet spike i sådan 2 timer nu. Med alle mulige random mennesker også. Okay, 2 andre. Hallo, venner. Der er ikke 2 timer, Jasmin. Jeg overdriver lidt nogle gange, men det er fremme af forståelsen. Der kommer musik på. Skal vi have noget pizza? Vi skal have noget pizza nu. Vi har snakket om Frankies, fordi der ligger en Frankies lige der, faktisk. Let's do it. Hvilken pizza vil du have? En kartoffelpizza. Skal vi det? Ja, 2 forskellige. 2 forskellige? Det lyder godt. Det lyder godt. Hvad siger du? Helt død for energi. Jeg er træt. Jeg er en træt pige. Jeg er sulten. Sulten og træt. Altså, Rebecca var ved at falde i søvn på stranden, faktisk. Jeg har vildt meget energi. Jeg har bare haft lyst til at joine alle mulige volley og sådan. Åh, der kommer tjener. Ej, der kommer en tjener. Der kommer en tjener til jer. Balu har lige hils på en anden hund. Men nu er sulten, og nu vil jeg gerne have mad. Jeg glæder mig ikke meget. Han er træt. Jeg er bare sultne og træt af hinanden. Åh, oh, nej. Så har vi fået mad. Undtagen Rebecca. Sådan er det. Du kan nyde udsigten. Du kan nyde udsigten. Det er nemlig rigtigt. Ej, nu kommer den sidste. Værsgo. Tak. Ej, det er godt, den her. Det er venner. Ej, den ser så god ud også. Det smager alt for godt til at være sandt. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg er helt målløs. Jeg har noget for Fornu mig, Maja. Du gør altid sådan her, Jasmin. Når du hver gang, du kommer hen til mig med kameraet, så gør du altid sådan her. Du gør altid helt op i mit ansigt. Du kan jo sagtens bare filme mig sådan her. Jeg er ikke så stærk. Stærk? Nå, det er fordi, det er nemmere at gøre sådan her. Ja, det er meget nemmere. Nå. Nu er du forklaret. Nu forstår du, hvorfor jeg vil altid filme mig op i dit ansigt. Ah, men det smager fantastisk, det her. Negleolie. Hanne, hun har seriøst fyret en masse olie på en spidt, fordi hun... Ej, jeg er i chok. Det smager rigtig godt. Jeg kan godt lide det. Vi er hjemme igen, og planen er, at Balu og jeg, vi skal i bad. Balu, han er jo blevet helt sandet til, og også i havvand og så videre, så vi skal i bad. Jeg tror, han er lidt træt. Det var virkelig en hyggelig strandtur, og Emily, hun kørte med os hjem her til vores hus, fordi hun skulle ned og pakke nogle pakker. Ja, og jeg er virkelig mæt. Altså, den ene pizza var virkelig god, og den anden var bare sådan måske lidt til den kedelige side. Nå, men lad os komme i bad med ham der bussen. Så er Balu bare i bad. Det er ikke så ofte, at Balu kommer i bad, men lige når han har været sådan en god dag på stranden her, så trænger han altså lidt. Jeg føler, han er blevet rimelig god til at være i bad. Ikke fordi han nyder det, men okay, jeg faldt så i søvn på sofaen i går, mens jeg svarede på mails, så jeg fik ikke lige afsluttet videoen. Derfor så afslutter jeg videoen i dag, og i dag er det jo rent faktisk vores bryllupsdag, den 24. august. Tillykke til os, Mika! Tillykke! Tillykke. Vi har været gift i 3 år.
tænkt, at vi har holdt hinanden ud i så lang tid. Hold nu op. Jeg ved ikke, om vi kan fortsætte. Nej, vi glæder os bare til at holde guldbryllup og diamantbryllup og hvad end der ellers er. Kobberbryllup. Hvad har du købt til mor og far i bryllupsgave? Kan du svare mig på det? Jeg glæder mig sådan til at se, hvad du har købt. Ja. Du har jo også snart 2 års fødselsdag, Balu. Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var mega sjovt at se mig i min brudekjole igen efter 3 år. Det var virkelig sjovt for mig i hvert fald at prøve den på. Og også for Mika at se mig med den på. I prøvede den på. Han prøvede den ikke på. Jeg håber virkelig, I har lyst til at subscribe til min YouTube-kanal og følge med her. Men også subscribe til Shaz og Mika-kanalen. I kan trykke på kanalen her til sidst i videoen. Gå ind og abonner. Det vil betyde sindssygt meget også at følge med der. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi snart ses igen. Hej!